hedder Taja, og jeg er tjener for Valmands, og i dag vil jeg vise jer, hvordan man folder vores signaturservietter. Vi modtager altid vores servietter foldet i halv, så hvis du skal gøre det derhjemme, så bare lige husk at gøre det. Men vi starter med øverste højre hjørne og folder ned til midten, så du har lavet en trekant. Den trekant tipper vi over, og så tager vi øverste venstre hjørne og folder ned til midten. Så har du ligesom en kegleformet serviet, hvor du vipper fronten op, og så retter du til. Så er den klar.